Du tror måske, at alle de her mennesker kun kommer på smukfest for musikkens skyld. Hvad betyder musikken for dig? Ingenting. Det er et irritationsmoment, men det må vi finde sig. I virkeligheden er smukfest meget mere end musik. Her har vi JBS, guldbuksen. Festivalen er faktisk et overflødighedshorn af finurligheder. Ja, det er jo i hvert fald overflødigt, men så dermed er svaret på spørgsmålet. Det er finurligt. Ja. Og det er noget unødigt, som dronningen siger, vi skal lave. Ja, masser af unødige ting. Ja. Jeg forestiller mig ikke, det skal ikke være musik på. Nej, den her er uden lyd. Helt uden lyd? Ja. Stig Andersen og Jonas Pindhund Halberg er to af de krøllede hjerner, der går forrest, når der skal findes på skøre idéer til smukfestpladsen. Det er jo ikke den der koncert, det handler om. Det handler om, hvad det er, der foregår på den her plads. Der er alle de der totalt krøllede tiltag, og træer, der står på hovedet, og en skilifter, og alt muligt vanvittigt. En vindmølle, der drejer omvendt rundt, og lader os give dem nogle shotsbar, hvor drinksene flyver igennem luften i et rør. Så, altså, de har været enormt gode til at skabe oplevelser, udover at der bare er noget musik op på en scene. Gæsterne kan blandt andet opleve dette toilet, hvor hvert pissoir spiller en lyd afhængig af, hvor man står. Så det er en finurlighed. Vi kan ikke lide at lade os begrænse og lade os blive begrænset af regelsæt, fordi det fordrer ikke gode idéer. Finurligheder eller skøre kunstinstallationer er blevet en stor del af Smukfest. Og spørger man festivalens grundlægger, J.P. Andersen, er underfundighederne blevet lige så vigtige som musikken? Helt bevidst krystalliserede det i 90'erne, at det er noget, vi skal vægte lige så meget som at have et musikprogram, at vi har et, vi kalder det finurlighedsprogram. Vi har et frisk fyrstårn her, som skal give folk en maritim oplevelse. Så fandt man på alt muligt, som jo var grineren, som vi siger. Og det var ikke bare et eller andet for at finde på et eller andet, nu for helt at finde på noget. Men at man måske også kunne bruge noget energi på at finde ud af noget, der var noget, og gøre noget anderledes, og gøre noget, der var sjovt, noget, der måske kunne gøre det til en endnu bedre, ikke bare festival, men også en endnu bedre fest. Vi kan godt lige lave sådan en hurtig review her, at her har vi JBS, guldbuksen, hvor i der er indlagt en chip, sådan at man kan betale med underbukserne. Og dem har vi 500 ude på pladsen, så det har været en kæmpe succes. Nu skal vi have en bar, der er indrettet en togvogn, nu skal vi have en ubåd. Vi vil samtidig med, at man køber noget, også godt give folk en sjov oplevelse. Ja. Så en finurlighed er noget magisk, som man automatisk kommer til at trække på smilebåndet af, som man højst sandsynligt kan interagere med, altså være en del af, som man måske kan slå sig en lille bitte smule på, både fysisk og holdningsmæssigt. Holdningsmæssigt også. Ja. Kan vi ikke lige gå op og kigge på skrænten? Jeg kunne godt tænke mig, at vi i år lavede sådan et meget, meget stort ur. Det skal højere op. Vi skal bøse inden som baggrund. Fordi vi skal lave vores ur, så er det, som er sådan kendetegnende. En idé jo, der kommer fra Tyskland i Berlin, hvor de bygger uret i fire cifre, som digitale tal, apparater. Helt konkret vil de altså bygge et digitalt ur af træbrædder på festivalpladsen i år. Vi har købt rettighederne til at lave det her Standard Time Berlin, men nu i Skanderborg Standard Time Smukfest. Ja, og det er kunstværk jo. Hvor meget fylder det? Ja, fedt. Jamen, det fylder 12 meter, og det er 4 meter højt. Planen er, at de i løbet af døgn på festivalen skifter tal ud non-stop, så træuret hele tiden viser det rigtige klokkeslæt. Den helt store udfordring er, at der hver eneste minut skal rejses mindst et nyt tal. Så skal folk stå ind under stilladset og se musik, og ovenpå, der laver vi numre. Hvad er der så foran her, i den her højde, hvis vi skulle blive i den her højde? Her er lige præcis lysmixeren. Du kan ikke se en kæft på den. Nej, det er nemlig det også. Så skal vi herhen. Der står en bar. Det er godt, vi har tænkt os om. For publikum, for medhjælpere, for os selv, det er drive. Hele tiden at lave noget, der er bedre, noget, der er nyere, noget, der er opfindsomt og finurligt og skægt og smukt og vildt og dejligt og kærligt. Der er ca. 180 sceneoptrædener og næsten lige så mange finurligheder i løbet af festivalen. Og det er helt bevidst, at festivalen bruger lige så mange penge på skæg og ballade som på musik. For sølle 420 kroner er hotellet slået op ved ankomsten. Selv overnatningen har fået skud finurlighed gennem tiden. Du får telt nummer 206. Der er en hængelås og nogle nøgler i. Rigtig god festival.
80'ernes simple campingtelte er videreudviklet til papkasser og svinestiger. Svinene har det godt her. Man snorker som en svin i hvert fald. Og man kan også sove den ud i 2-etagers øldåser. Det er min dåse. Det der med øldåsen er jo opfundet under noget hotelt-evaluering, hvor vi sidder på og får en enkelt øl. Det er hjemme i din have, med min have. Og så ser vi, kigger på den der dåseøl, så siger vi, der er den. Ja. Det er sgu fedt. Så havde jeg en serviette og noget, så tegnede vi på den. Så og satte en øl mere. Og satte nogle mål på at drikke en øl mere. Og så tog jeg hjem. Og tog det hjem, og så ringede du klokken 10 om aftenen og sagde, det er stadig en god idé, vi gør det sgu. Fandme ja. Og så startede vi der. Fra kommentaren, tænk, hvis man kunne bo i en øl, var der ikke langt til at tænke tanken til ende. Og så er det jo ringet til nogen af dem, man kender i smedebranchen og sige, hvad, nu skal du høre. Du skal holde din mund med det her, men nu har vi simpelthen en idé, du skal med til at udvikle. Er du klar? Og vi blev enige om, at der skulle være mange, for det var noget af. Så vi lavede faktisk 120. Ja. Og så blev vi faktisk enige om, at de skulle være en sixpack, ligesom i køleskabet. Så har vi vores toastmaskine. Vi har både plads til øl og til toasten, så man lige kan få lidt toast om morgenen. Lige heroppe, der har vi vores sovepladser. Så kravler man ovenpå. Så er der faktisk plads til 3. Vi havde regnet ud, at det kostede 1 million. Det kostede mere. Det kostede faktisk 2,3 millioner. Men det var det hele værd. Cansleep har været udsolgt hvert år, siden de blev opfundet i 2005. Så fantastisk. Det er nok noget af det vildeste, vi har lavet af store ting. Ja, ja. Det er det. Men kom, vi mangler dem heroppe. Det var. Ja, der var den. Lige hvad er det egentlig for et tal, I er ved at lave nu? Det ved jeg faktisk ikke. Det tager 10 minutter at finde på, og så tager det... Så skal man så ned i bunden. 100 timer. Sådan. Og så skal jeg have en pind. Og det skal så være ned. Det er forkert, det der hund, så kan du ikke sætte noget ovenpå. Prøv at høre, det skal kun holde et minut. Ja. Så vi skal lave det 8-tal, så skal vi have samlet den næste. Det her, det bliver umiddelbart svært, tænker jeg. Hvor fanden får den åndssvage idé? Ja. Yeah. Det er blevet til en del, hvad skal vi kalde det, alternative idéer gennem årene. Jeg skal have dildoen til at hænge heroppe. Så skal den bare komme susende hernede en gang imellem. Sådan her, tissemænd er bare sjove. Dag, hvad hedder du? Jeg hedder Jørgen. Hvad hedder du? Jørgen. Hvad hedder du? Jørgen. Ja, det var fandme meget sjovt. Det var fandme meget sjovt. Og tryllende. Jørgen Barn, der var fandme god. Der var 200 hjørner, som havde fri cigar og drinks og bar en hel torsdag. Er det korrekt? Ja. Er det sådan en dag, det er dejligt, man hedder Jørgen? Ja, det kan man da godt sige, kan man ikke? Nogle af de spøjse indfald balancerer hårfint mellem at være geniale eller gale. Der er også den nye, indtil videre højeste bar på Danmarks smukkeste festival, Trap Up Bar, der er inspireret af Kulkutan-templet på Yucatan-halvøen i Mexico. Det var heller ikke så godt. Den var god, den der. Vi byggede engang en pyramide af knap 3.000 paller, og vi stablede oven på hinanden. Et byggeri, der har taget 15 mand 3 uger, og det gør de, fordi det synes, det er sjovt. Ja, hver mand lige har nok brugt tæt på 100 timer eller sådan noget. Så... Der er da lidt arbejde i det. Hold kæft, hvor den god. Lige indtil Bjarne Vinter, han kom forbi. Ja, den åbner aldrig. Den blev lukket. Nej, det der, det duer ikke. Det kan I glemme. Bjarne, prøv lige at høre. Jamen, det var farligt. Det var stejl stigning. Og hvad skete der så? Jamen, så pakkede vi den ind, og så sådan, at man stadig kunne sidde på den de tre øverste, nederste trin. Tre nederste trin. Og så blev det en, måde at... og bruge den på alligevel, men det blev ikke til den der bar, man kunne stå på oppe på toppen. Og det blev så også startskud på, at både undertegnet og Stig skulle ligesom tænke os lidt mere om. Så kommer smedene og hæpper. I skoven har de kreative hoveder indset, at der er lang vej igen, før deres nyeste underfundlige påfund kan blive til et reelt ur. Vi har kun bygget et nul, et halvt nul. Derfor har de tilkaldt erfaren hjælp fra festivalens frivillige. 5 kan vi ikke lave, men vi kan godt lave... 3-tal, ja. Det kan vi lave. Vi skal stå om på din side, og så er der nogen, der lige bærer den hen, så tager vi ved den. Skal lige have pikken egentlig vendt ud i den samme vej, vel? Ja. Du tager tid på uret, Svend Aage. Nu! Svend Aage, han tager tid. Op igen. Kom. Op igen. Rulle. Amen.
Jamen, vi er de der amatører, der handler galt med. Så kan vi. Ned med den. Den skal være under, den skal være under, den skal være under, den skal være under. Jeg har lært der. I er med. Ja. Husk, den skal kun holde et minut. Wow, pas nu lige på det der. For helvede, Allan. Ej, går ikke det der. Ja, nu stiger du ikke. Den skal lige løftes lidt, Tommy. Den skal bare, den vej, ja. Ole, ved dem bagover. Sådan, nu har jeg den. Sådan. Lad os frem. Der. Prøv at slippe nu. Vi skal kun holde en minut. Så ned. Væk. Væk. Og stigerne væk. Nu har vi fået styr på, hvor det skal stå. Ja. Vi ved grunden. Vi ved, at det er alt for højt, det vi har fået lavet. Ja, og et 8-tal. Men ikke alt for højt. Nej. Men en halv meter for højt, der er det. Og et 8-tal, så har et kvarter lavet. Ja. Og det skal vi lige have barberet lidt ned. Ja. Sådan. Det skal være under et minut, jo. Det når vi. Det når vi, ikke. Men vi... Jeg synes jo gerne, det må stå sådan lidt skæv. Altså, det skal ikke være alt for lige. Nej. Det er sådan lidt.